Oh. Hey, yeah. Yeah. Yeah, man, du bare. Hey, yeah. Hvad den? Kom! Ja, ja. Kursus hele dagen, så det er bare... Ja. 5 sekunder, så får han bare en bold lige smask. Så er der med kun sørger på det. Ja. Ja. Svæsens VM-vlog fra 2015. Det er jo en helt plade. Ja. Kom. Swag. Er du nice to know? Yes, kom. Come. Hey, yeah. Yeah, come. Come. Yeah. Yeah. Yeah.
Ja, kom, kom, kom. Har vi? Ej. Hey, ja. Hold on, sir. Hjem. Sådan, fordi jeg har ondt i min fod. Kom så, kom så, kom så. Planen fra nu af. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så!